God formiddag. Mit navn er Jakob Marati, og velkommen til udvidet nyhedsudsendelse om Danmark under den kolde krig. Vi vil i dag gå i dybden med blandt andet Thulebrevet fra den daværende statsminister H.C. Hansen til den amerikanske ambassadør, brandbombernes fald i Thulebasen, Stevnsfortet, Kurt Terkelsen, anti-atommarchen i 1960, og til sidst vi vil afslutte med en spændende debat. I 1957 ville USA gerne have mulighed for, at amerikanske bombefly med atomvåben ombord kunne lande på Thulebasen i Nordgrønland. Den amerikanske regering henvendte sig til den daværende danske statsminister H.C. Hansen herom. H.C. Hansen svarede på USA's ønske om at have atomvåben på Thulebasen i brevet især her. Som svar på forslaget skriver H.C. Hansen, at den amerikanske ambassadør under besøget i Danmark ikke kom med konkrete planer eller spurgte ind til den danske regerings holdning til dette punkt, og derfor følte H.C. Hansen ikke, at der var givet anledning til nogen kommentar fra hans side. I brevet nævnes en speciel slags ammunition, og med det menes der atomvåben. Grunden til, at det ikke blev sagt direkte, kan være, at planer om atomvåben skulle holdes hemmeligt for befolkningen og statsministerens egen sikkerhed. Med mig i studiet har jeg Rasmus Løsholm. Hvad kunne gå galt, hvis H.C. Hansen afslog forslaget? Jo, men det er fordi, at USA er en stormagt, og derfor er det vigtigt at holde sig på god fod med dem. Det kan også diskuteres, hvorvidt det var rigtigt eller forkert, at H.C. Hansen skrev brevet. Hvad mener du om, at H.C. Hansen skrev brevet? Jeg synes, at det var godt, at han gjorde klart for den amerikanske ambassadør, hvad Danmarks holdning til sagen var. Sagen endte med, at amerikanerne brugte Thulebasen til oplæring. I 1967 faldt et amerikansk bombefly ned ved Thulebasen. Der var 4 brandbomber, som heldigvis ikke sprang, men som udsendte radioaktivt materiale ud over et større område. Det var pinligt for den danske regering, at det amerikanske fly med brandbomber faldt ned ved Thulebasen, da det var et brud på den danske regerings tillid til amerikanerne. Noget andet vi her i udsendelsen vil fortælle om er Stevnsfortet. Det var oprindeligt gravet ud for at beskytte indsejlingen til Øresund. Senere blev det brugt til at beskytte den militære ledelse og soldater mod atomvåben. Men da atombomberne i 1960 blev meget præcise, blev fortet forældet. Under den kolde krig blev det især brugt til at aflytte radiosignaler fra USA-pagten. Stevnsfortet er i dag et museum om den kolde krig. Vi vil nu ringe op til en arbejder på museet. Var det en god eller en dårlig idé at bygge Stevnsfortet? Jeg synes, det var godt at opføre fortet, da man så i tilfælde af sovjetiske planer om angreb på Danmark ville kunne komme lidt i forkøbet. På den måde kunne regeringen også have mulighed for at slå alarm og evakuere en del af befolkningen. Kurt Terkelsen var marinesoldat i den danske marine i 1960-63. Han fortalte senere om sine oplevelser. Han fortæller, at det danske krigsskib, han var på, gennemførte en serie øvelser i Kattegat og Østersøen og holdt øje med fjendtlige skibe. Han beskriver, at på skibet giver chefen pludselig ordre om klart skib, som er, når skibet skal gøre sig klar til indsats i krig. Heldigvis var der falsk alarm, og der var ikke udbrudt krig. Grunden til, at der var klart skib, når der faktisk ikke var krig, var fordi der var så mange trusler under den kolde krig, og der derfor nogle gange var falsk alarm. Kurt Terkelsen mistede derfor noget af sin weekend i København, men som han senere skriver i sine oplevelser, var det alligevel bedre, end hvis der var gået krig. Vi har inviteret eksperten Rasmus Løsholm i studiet. Tror du, at Kurt Terkelsen som ung marinesoldat mente, at det var bedre at miste noget af sin weekend end krig, eller er det noget, han indser, når han kigger tilbage? Jamen, jeg tror først, at Kurt indså, at det var bedre at miste sin weekend, når han kigger tilbage i dag og kan se, hvor galt det kunne have gået i tilfælde af krig. Der var meget modstand og mange demonstrationer mod atomvåben i Danmark. Anti-atombevægelsen kom til Danmark i 1960, og bevægelsen begyndte med en march fra Holbæk til København i 1960. Den blev kaldt påskemarchen. Vi ringer nu op til Henning Prins, som var deltager i anti-atommarchen i 1960. Hej Henning, det er Jakob fra Danmark under den kolde krig News. Hvorfor valgte du at deltage i anti-atommarchen i 1960? Ja, jo,
Som ung ville jeg gerne have fred i verden og mente ikke, at atombomber var vejen frem. Demonstrationer vagte opsigt, og jeg så dem som den eneste mulighed for at komme igennem med vores budskab. Med atombomber er der ingen vinder, for alle bliver udslettet, og vi ødelægger livet. Ikke kun for os, men også for de kommende generationer. Og nu videre til de unges mening. Jamen, Danmark lå geografisk mellem de to supermagter og ville blive påvirket meget af krigen. Jeg vil have støttet anti-atombevægelserne, da jeg er meget mod atomvåben og ikke ser det som en løsning lige meget hvad. Derudover er jeg også imod krig og kan ikke forestille mig selv som soldat.